don't even knew it. Først så vil jeg fortælle dig nogle regler. Så skal du sige til personalet, hvor du går hen, hvem du er sammen med. Forstår? Når jeg er slags med, for jeg kan ringe af jer. I dag synes jeg, at det ringer af jer. I som har råd, men jeg kan ikke ringe til sin hjertet ud. Jeg gider nu råd, Jimmy. Ude ud nu. I nu, når du er der, sikker i disse mange der, men nu. Ikke bare så et sort, ikke det, når jeg er slags af, at jeg Inu. Hvad der er der, Jimmy? Spring. Ikke så meget. Hvordan er det gået? Nej, men hvor er det? Ikuma.